Velkommen til den her video. Jeg har lige lavet en get ready with me med det her makeup look, men i dag der skal jeg ud og købe julegaver med min mor. Vi skal ud til Odense, og det bliver sikkert mega julehyggeagtigt. Og det tænker jeg, det kunne være mega hyggeligt at med på en vlog, også fordi jeg er overhovedet ikke i julestemning. Så at komme ud og se lidt lys og jul og julegaveræs stemning, tænker jeg kunne være meget hyggeligt at følge med på en vlog. Så det kommer jeg selvfølgelig med til, og det bliver skide hyggeligt. Vi kører. Eller vi kører ikke lige nu, min mor lige med et eller andet til et eller andet. Jeg ved ikke, hvad det er, så jeg sidder bare her. Ligesom mit outfit, jeg har sådan en strik på og blå velurbukser. Woohoo! Så er vi kommet. Okay, så starter der lige en bil, lige mens jeg skal til at snakke. Det er da godt nok sødt og dejligt og fantastisk. Så har mig og min mor lige splittet op, fordi jeg skulle finde en julegave til min lillebror, og så skulle hun finde nogle andre julegaver. Og jeg er egentlig bare mega træt, man går bare rundt. Det er jo ikke sådan, jeg har ikke så forfærdeligt meget at sige. Vi kigger bare på julegaver og sådan, så det er meget hyggeligt, meget chill. Og nu er jeg her, og så skal jeg købe en julegave til min lillebror. Virkelig et problem med de sko her. Det var fordi, jeg fik byttet de gamle, fordi der var noget, der gik stykker på dem. Og nu skal de der så lige gås til, så jeg har fået vabler, og jeg er fucking træt, så det er bare dejligt. Og så har jeg modtaget sådan en stor, altså den er stor, på at se min hånd. Okay, jeg ved ikke, om man kan fornemme, hvor stor den er. Men det er fuld af tøj, og der kommer en video op med det. Hvilket gerne skulle være ret snart. Det er lang tid siden, jeg lavede noget med tøj, og nu har jeg lige fået alt det der hjem, så det bliver mega hyggeligt. Kender I det, når I kommer hjem, og I er sådan ved at shoppe og sådan noget, og så man bare sådan død, som om man har løbet et maraton eller sådan noget. Jeg er virkelig bare mega fucking træt. Jeg har ikke lavet noget, jeg har jo spist og købt julegaver, men alligevel føler jeg bare, at jeg har været i fitness eller et eller andet. Det er så fucking dumt, jeg er så fucking doven. Hvis du har tænkt dig at se den Get Ready With Me, hvor jeg laver det her makeup look før i dag, så vil jeg bare lige nævne, at foundation har holdt virkelig, virkelig, virkelig pænt, altså. Wow, jeg har overhovedet ikke reapplied med puder eller noget, og den er overhovedet ikke creased, og den er virkelig, virkelig bare mega flot, vil jeg bare lige sige. Og I tænker, hvad er det for en foundation? Men så må I bare se videoen, når den kommer ud. Lige nu sidder jeg i bilen med hvad? Morgenhår og ingen makeup, fordi jeg skal i Brugsen og købe ting ind til julekær, og jeg skal hente Niklas. Og det er en ny dag i dag, fordi jeg synes ikke, jeg filmede så meget i går, så jeg tænkte, vloggen ville være sådan mega kort, hvis jeg ikke filmede mere. Og i dag, der skal vi bage julekær, vi er allerede i gang med det, og det går fantastisk. Og nu skal jeg så hente Niklas, så han også skal være med og lige købe nogle ekstra ting til at lave pebernødder, så det skal nok blive super godt. Fuck, det går galt der. Aldrig set finere. Se, der er hjerte. Fucking tjekket. Der er godt nok meget ens i andre øje. Man kan jo ikke, mor. Vi ændrede taktik, fordi de andre blev alt for dem. Så nu tager de sådan her. Min mor har lavet kæmpe brun kære. Okay, nu må man ikke lige se i forhold til min hånd. Og se, hvem jeg er fandt. Hej. Hej. Er du klar til at bage kage? Er du klar til at spise kage? Og bage kage. Skal ikke bare spise dem? Og bage. I gang med at rode rundt i dejen. Er det lækkert? Det er dejligt. Er det dejligt? Det gør det, fordi du ikke kan røve smør. Ja, det er faktisk derfor. Men nu putter vi noget her. Putter vi noget. Nej, det der. Nej. Mener du det? Ja, det kommer nu. Nej, kommer nu. Det er ikke klar til. Det kommer nu.
Skal jeg røre det der? Yes. Er det dejligt? Ew. Fuck, det så klamt ud. Nu skal vi lave pebernødder. Er du klar? Det lyder creepy. Pebernødder. Nå, du kommer sådan, bare sådan bagfra. Nu skal vi lave pebernødder. Er du klar? Ja. Kom. Kernen her. Du smager bare. Smager bare. Og der er rigtig mange. Lille kranfærd, hvor du bliver lidt dark. Pebernød og brunkær. Fucking godt. Hej, Mis. Hej, Mis. Hej. Jeg har mega gold sko på lige nu. Hej, Misa. Hej. I er så søde. Ej, okay. Det var rimelig klamt. Så vil jeg lige her, mens der stadig bare er lidt lys, og det bliver alt for grønnet, sige farvel og tusind tak. Og tusind mange tak, fordi du smed den her vlog. Jeg håber, at vi ses i min næste, og jeg håber, at I nåede at se den, og så ses vi snart igen. Hej!